Velkommen til FotoTV News. Det er i dag mandag den 23. juli 2012. Det første, jeg gerne vil fortælle jer om, det er, at FotoTV og FotoTV News er rykket væk fra min personlige blog på kjeldbensen.dk og over på deres helt egen hjemmeside. En ny hjemmeside, der er oprettet til formålet. Den ligger på studieb.dk. Og hvorfor nu det? Hvorfor lave om på noget, der virker? Jamen det er fordi, det virkede ikke, hvor det var. De her to programmer, de er nu nået en størrelse og har så mange mennesker omkring sig, så det hører sig slet ikke hjemme at have på en personlig blog. Så derfor så er jeg simpelthen taget og flyttet dem over på deres helt egen hjemmeside, studieb.dk. Gå ind på hjemmesiden, du kan tilmelde dig nyheder via e-mail, det koster selvfølgelig ikke noget. Alle nyhedsudsendelser, det vil sige newsudsendelser, alle almindelige fototv-udsendelser, de bliver lagt op derinde. Så det er stedet, du finder alt fra os. Rigtig mange af jer kender nok det magasin, der hedder Zoom. Det er nok landets bedste blad, der handler om foto. Der har været ret stille hos Zoom de sidste 3 uger. Det er der en rigtig god grund til. De har været på sommerferie. Så både deres hjemmeside og deres Facebook-side har ligget rimelig brak hele juli måned frem til nu. Men bare rolig. De er tilbage på pinden igen fra og med i dag, mandag den 23. juli. Så jeg er sikker på, at hvis du går ind og kigger både på zoom-online.dk og ind på deres Facebook-side, så vil du med det samme begynde at se en masse nye spændende artikler, en masse test af udstyr osv. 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 Så ind og hold øje med dem der. Rigtig, rigtig mange har skrevet til os omkring fotomeetups. Simpelthen fordi vi har lavet den udsendelse, hvor vi var ude på Amager Strand. Vi har nævnt et meetup i FotoTV News. Og der bliver bare skrevet rigtig meget om meetups. Og det kan jeg sådan set godt forstå, fordi det er en super fed måde at møde hinanden på. Dog er der rigtig mange, der har svært ved at finde ud af, hvor foregår de her meetups egentlig henne. Og det synes jeg selvfølgelig er rigtig ærgerligt, hvis der er nogen, der går glip af det, bare fordi de ikke lige ved, hvordan de skulle få fat i informationen eller lignende. Det vil vi gerne gøre noget ved. Så fremover, så har vi et fast punkt på FotoTV News hver mandag, der simpelthen hedder Meetup. Hvis du kender til et arrangement, så skriv til os på news@studieb.dk, så sørger vi for at tage arrangementet med i den næste udsendelse, vi laver. De arrangementer, vi allerede kender til, som vi kan fortælle jer om lige nu, det er søndag den 5. august kl. 14. Der er der et meetup i Faxe Kalkbrud. Der er allerede rigtig, rigtig mange tilmeldte, så der er rimelig stor garanti for en kæmpe succes af et event. Så har vi lørdag den 25. august, der er et meetup i Kolding. Og søndag dagen efter, søndag den 26. august, der er der et meetup i bygningen i Vejle. Så der er masser af ting, også for dem, der bor i Jylland og for dem, der bor på Sjælland. Og der er garanteret også en masse events på Fyn og de øvrige øer. Men fortæl os om dem. Links til de forskellige events her, dem finder du nedenunder videoen her på studieb.dk eller i kommentarerne på Facebook, hvis det er der, du kigger, eller i kommentarerne på YouTube, hvis det er der, du kigger med. Til sidst vil jeg nævne 2 ting fra Canon. For det første, det nye Canon 2470, altså version 2'eren, den er altså blevet forsinket, og det er der nok ikke nogen overraskelse i, fordi der er rigtig mange, der har været spændt på at prøve den og se den og købe den, selvom den er lidt peberet. Men man har haft lidt problemer i forbindelse med masseproduktionsprocessen hos Canon og deres fabrikker. Men de meddeler, at den skulle være klar til salg i september. For det andet, og det er en spændende nyhed det her. For det andet, så skulle Canon eftersigende i dag, den 23. juli, lancere et nyt kamera. Det drejer sig om deres første spejlløse systemkamera, og det skulle gerne hedde noget i retning af Canon EOS M. Og det hører dermed hjemme i deres EOS-serie, men har fået et nyt M-mount, det vil sige, det er det mount, der bliver brugt til at skrue optikken eller fæstne optikken på kamerahuset. Og det hedder altså et M-mount. Men der kommer en adapter også fra M-mount
til det, vi kender EF-mount. Det vil sige, at du vil kunne bruge alle de eksisterende optikker, som du har, eller som du har lyst til at købe. Det her EOS M-kamera, det bliver lanceret med et 22 blende 2 STM-objektiv, det vil sige den nye type objektiver fra Canon STM. Og så kommer der også et 18-55 IS, det vil sige Image Stabilized, objektiv. Og begge to i M-serien, det vil sige med M-mount præcis til det her nye systemkamera. Allersidst men ikke mindst, så kommer der også en ny flash, den skulle hedde EX90, og den skulle passe til det nye systemkamera fra Canon. Jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan, for så hurtigt som muligt at få fat i et af de her nye EOS M-kameraer, sådan at vi selvfølgelig kan teste det og vise det frem til jer, så I kan se, hvordan det rent faktisk virker. Men hold dig til, abonner på vores YouTube-kanal, like os på Facebook, og følg med på studieb.dk, så kan du ikke glemme noget. Det var alt for nu. Vi ses igen om præcis en uge til en ny omgang FotoTV News.